Kan du lige prøve at forklare, hvad du gerne vil her? Jeg har et mål om at sove ude på øen. Ja, som jeg gerne vil kalde Kibøen. Vil det overset dig? Nej. Den, der ligger under vand. Har vi nogle paller? Ja, måske. Hvor er den henne? To paller. Eller fire paller. Det kunne måske sjovt derude. Jamen, jeg synes, Haralds projekt det er en god, dårlig idé. Men det skal vel prøves. Så det er godt, han står ved det. Kan du forklare, hvad du mener med en god, dårlig idé? Det forklarer lidt sig selv. Bare kæld for. Skal du i vandet nu? Ja, det tror jeg. Det var jo hellere. Jeg ved ikke, jeg er ikke for lov, at jeg kommer til at sove derude i nat. Harald, han er crazy. Der er lidt tørt rundt ud. Som er svært at sove alene, Harald. Men alligevel sammen med insekterne. Det er der ikke helt. Det er tørt. Det gør ikke. Det er ikke i nat. Nu okay. Yes. En anden dag måske. Jamen, jeg synes, det er nederen, at han ikke kommer til at sove på øen. Fordi at det kunne have været så underholdende. altså, jeg ville nok have synes, det var sjovt. Især hvis han var blevet et båd alle sine korser. Hvad er du sådan steg i løb? Det er sådan, at du bare oversvømmede lige så stille. To be continued.